I denne video vil jeg forklare ellære. Jeg har sammensat et elektrisk kredsløb, der består af et batteri, en pære og en modstand i form af en resistor. Der løber altså strøm igennem disse tre. Først vil jeg måle spændingsforskellen i kredsløbet, og til dette bruger jeg et voltmeter. Voltmeteret skal indsættes parallelt med de ting i kredsløbet, der indeholder en modstand, altså pæren og resistoren. Sætter vi den ene ende her og den anden ende her, får vi altså en samlet spændingsforskel i kredsløbet på 9 volt. Herefter vil jeg måle strømstyrken, og dette gøres ved at indsætte et amperemeter parallelt med den strømstyrke, der løber igennem pæren og resistoren. Her måler vi en strømstyrke på 0,9 ampere. Det vil være sådan, at strømstyrken er ens overalt i kredsløbet, og dette ses både før pæren, efter resistoren og alle andre steder. Derimod kan spændingsforskellen godt variere fra sted til sted. I pæren er spændingsforskellen 4,5 volt, mens den i resistoren også er 4,5 volt. Det vil altså sige, at vi har den samlede spændingsforskel på 9 volt i hele kredsløbet. Grunden til, at spændingsforskellen godt kan variere fra sted til sted, skyldes, at der kan være en anderledes modstand i pæren end i resistoren. Og dette kan bevises ifølge Ohms lov. Her benytter man sig af modstanden er lige med spændingsforskellen divideret med strømstyrken. Ligeledes at modstanden i resistoren kan regnes ud på samme måde. Til sidst vil jeg udregne, hvor stor effekten er, og det gøres ved at sige, at effekten er lige med spændingsforskellen gange strømstyrken.